Har dit udstyr brug for reparation? Vi tilbyder gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos dig, helt uden opkald og besvær. Vi sender dig et tilbud før reparationen, og vi går kun videre, hvis du godkender det. Nemt, gennemskueligt og professionelt. Link i beskrivelsen. I denne video vil vi gennemgå, hvordan du udskifter M2-disken på din Dell Inspiron XPS. Før vi starter, skal du sørge for at have de nødvendige værktøjer ved hånden. En stjerneskruetrækker, en lille fladskruetrækker og en antistatisk håndledsram for at beskytte din enhed mod statisk elektricitet. Først skal vi slukke for computeren og frakoble den fra strømmen. Tag derefter batteriet ud, hvis det er muligt. Dette sikrer, at der ikke er nogen strøm i enheden, mens vi arbejder på den. Når du har gjort dette, skal du vende computeren om og fjerne de skruer, der holder bagsiden på plads. Vær opmærksom på, at nogle skruer kan være længere end andre, så det er en god idé at holde dem organiseret. Brug din stjerneskruetrækker til at fjerne skruerne. Når bagsiden er fjernet, kan du se indersiden af din computer. Her skal vi finde M2-diskens placering. Det er normalt placeret tæt på bundkortet. Hvis du har brug for hjælp til at finde det, kan du altid kontakte os for en professionel diagnose uden forpligtelse. Nu skal vi fjerne den gamle M2-disk. Løsne skruen, der holder disken på plads, og træk den forsigtigt ud af slottet. Vær forsigtig, så du ikke beskadiger de omkringliggende komponenter. Hvis du har brug for hjælp til dette trin, husk at vi tilbyder afhentning og levering på din adresse, så du kan få professionel assistance. Når den gamle disk er fjernet, kan vi installere den nye M2-disk. Sæt den ind i slottet i en vinkel og tryk den forsigtigt ned, indtil den sidder fast. Fastgør skruen for at sikre, at disken er på plads. Før vi lukker computeren, er det en god idé at rense indersiden for støv. Brug en blød børste eller en trykluftdåse til at fjerne støv fra ventilatorer og andre komponenter. Dette vil hjælpe med at holde din computer kølig og i god stand. Når du er færdig med at rense, kan du sætte bagsiden af computeren på igen. Sørg for, at alle skruer er strammet ordentligt. Hvis du er usikker på, hvordan du skal gøre dette, kan du altid få et prisoverslag før reparation, så du ved, hvad det vil koste at få hjælp. Til sidst skal du geninstallere batteriet og tilslutte computeren til strømmen. Tænd for den og gå ind i BIOS for at sikre, at den nye M2-disk bliver genkendt. Hvis alt ser godt ud, kan du installere dit operativsystem på den nye disk. Hvis dette virker for svært, så husk, at vi tilbyder ingen opkald, ingen kørsel, så du kan få hjælp uden besvær. Tillykke, du har nu udskiftet din M2-disk. Har dit udstyr brug for reparation? Vi tilbyder gratis diagnose. Vi henter og leverer hjemme hos dig, helt uden opkald og besvær. Vi sender dig et tilbud før reparationen, og vi går kun videre, hvis du godkender det. Nemt, gennemskueligt og professionelt. Link i beskrivelsen.